Batterierne har du godt nok. Ja. Jeg plejer så at gøre det med den der. Det er det, jeg sagde, du kunne gerne lave om. Jeg laver bare op, når du tager Jeg laver ikke om. Der skal være sådan en stilling. Nå, du har også kommet til at slå døren i stykker. Det gjorde jeg også sidste gang. Så knaldede jeg både din dør og to mursten ned under dit stille. Angreb. Det er færdigt, jeg har. Ja, to. Nej, du har ved at knalde æderkopper og skeletmænd. Du skal to. Ja, fordi der var nemlig to skeletter. Kan du sige det til for mig, det der? Hvad? Det der. Nå ja, lad os opleve lige at det lynede i, hvad det her Minecraft, det har jeg aldrig oplevet før. Nå, du har bygget lidt diamantsværd til mig. Nej, jeg fandt den, jeg ikke bygget en, jeg fandt den. Det er din, det er din ting, kan jeg sige. Det er fedest diamant. Men jeg havde bare lidt flere, jeg havde lavet et sted, hvor der er en masse kasser i slutningen, på slutperronen til alle dine, af dit, Du lavede en dør. Mm. Du havde da en dør, den svævede hen i dørkarmen. Så du ikke det? Hvad? Hvad var der? Oh. Der var den. Jeg tror, jeg kom til at sætte den forkert på sidste gang. Så. Hovsa. Nu skal vi have ud. Vil du være folk for? Har du en selv sej i din verden? Ja, det er også. Ud med det. Jeg skylder den ud i toilettet. Når der er lave i den anden ende, så går det til, eller hvad? Jeg skal lige se. 32 til mand. Du er det min. Der. Ja, hvad vil jeg give dig? Er det dig, der har lavet det, eller må du bare flytte det? Jeg kan stadigvæk ikke finde ud af, hvordan man laver TNT. Jeg har krudt, men jeg kan ikke lave det. Det er små. Skærmen har en lignet. Bum. Er det godt, at det er sommerferie, drenge? Ja. Og synes, din vand er flot. Jamen, din er også. Din er også kreativ, Rasmus. Du fiser bare rundt, der knalder skeletmænd og nu mere. Du skal bare ud. Jeg vil gerne lave, fordi der er en, jeg kender, en, der lægger mærke til, eller holder med en på YouTube. Han har lavet et stort, vil sige, slot nede under jorden. Det er ham, der I så sidste gang, jeg viste noget fra YouTube. Ej, hvor dig så man så. Men så fiser den af for ham. Ja, sådan den stopper. Og så har han knap til at klikke på, så kører den. Jeg var inde på din verden her i forgårs, hvis nok. Og der så jeg lige så der var en eller anden edderkop, der kravlede op i vores godsvogn og sejlede rundt i en godsvogn i et stykke tid. Det synes jeg var lidt mærkeligt. Men det gjorde den! Men der står der en kø af, hvad det hedder, kopper. Jeg gerne vil med ud og køre, det synes jeg er sjovt. Det vil jeg gerne. Der var der to i en. Hvad man gjort det? Jamen, jeg synes, det var sødt. Det var bare en TNT, og så bare puff til en arbejdskab. Hvad er det andet? Der er bare hulet til bult af en vogn nede i det hul, jeg synes, det var så ondt. To træer. Enderpøls. Du skulle have knogler, så du kunne få en hund fra mig. Jeg har prøvet at have en hund, der gik 2 minutter, så blev den bumpet af en kniber. Lige så snart der kom en hund, så kom den bare. Ja, så kom de andre også. Det var 8. Ja. Så blev du 1. Ja, vi. Hvordan hoppede du op i det? Det er højt. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan man hopper op i det. Man trykker bare. Man trykker der, og så hopper han selv op i det. Okay. Ja. Jeg har bygget 3 både. En er forsvundet, fordi jeg ikke nåede at hoppe op i den, og de 2 andre har sig gemt. Det skal jeg prøve at bygge så. Nu kører jeg. Du skal knalde den der lille togvogn, da den kommer til, så håber du bare svært igen. Sådan. Du har en togvogn der. Ja, kom nu. Sådan der. Ah. Ja, skubber. Nå, derfor er edderkopperne også selv kan hoppe op i godsvognen eller noget. Men højre klikker. Jeg nåede ikke at få en film af den, så har jeg en edderkop, der hopper op i godsvognen, så fik den bare forbi, at den var. Det troede jeg ikke, de kunne, men det kunne de altså. Nej. Der var dig. Kom her. Du kan tage på for mig. Du fiser. Det kan regne. Ej, gå lige disse tordenvejr, som da du var inde på din. Yeah. Det er vildt. Jeg tror, det tordner. Ej, det tordner ikke ind i mig. Det gjorde du altså. Det kan tordne. Jeg har faktisk selv set på. Det troede jeg ikke på. Så det er løgn. Det var også et eller andet, der larmer. Det var det så ikke. Og det lynede, så det var sejt.
Og nu skal jeg sove. Det er da ikke mørkt. Optager den. Gjorde den ikke? Ja, den optager. Godnat.